En nedskydning. Det er lige i skudøjeblikket. Skytternes uhørt aggressive kropsdrejninger slår en, som gav de projektilerne et ekstra skub nedad mod ofrene. Ofrene krummer sig sammen nede i massegraven. En af dem har en lys sommerkjole på. En har bøjet armen ved brystet. Hun holder sandsynligvis et barn der. I midten står en mand og kommanderer. Høj og slank. Officersholdning. Forrest foran skytterne står to mænd optaget af papirer. De gider ikke engang at se på, hvad der sker. De fører sandsynligvis statistikken. Mellem sensommergræsset bag jordvolden ses de næste, der venter på at blive skudt. 765 blev det til den dag. Wer soll ich da sein? Der in der Mitte da. Da könnte ich höchstens das sein. Und ich war schlank. Und stand neben draußen. Manchmal. Aber so habe ich das nie gesehen.